prøver lige en gang mere. Vi mangler ejeren til en stil roller, Kvicksilver vil det ved, og hun må gerne komme på pondespringvandet nu. Og hun må gerne gå ind på banen. Ej, det er klogt. Da han sidder om banen fra Hirtshals, fik hun så om til 54, at hun har fået en hest af hendes datter, Gudrun og hendes mand. Hun må bare give hende Ja, fødselsdagen i gang. I dag er det Gittes fødselsdag. Hurra, hurra, hurra! Hun sikrer sig en gave for, som hun har ønsket sig i år. I chokolade og kager til. Det bliver hun nok lige længe. Ja. Æresrunde højre volde. Victoria, du fryser det. Jeg vil have Victorias is. Du spiser den pænt, ikke brugt i hele ansigtet. Hvor det står udenpå. Niels Kjærsegaard som programplads.